Hejsa, det her er lige kommet ind ad døren. Min nye mikrofon, røde video mic. Og har vi lyst til at kigge med, så unboxer vi den lige nu. Nu skal vi se, hvad der er inde i pakken. Video Micro fra Røde. En kompakt mikrofon, som giver en fantastisk lyd til dit videokamera. Vi smider lige pappet væk. Sådan ser den ud. Der er lige sådan et tøjdyr her, som absorberer vind og vejr, så du kun får den rene lyd med, når du er ude og optage udenfor. Her har vi selve mikrofonen. Den er lige pakket ind her. En lille kompakt en med et design, som gør, at lyden ifølge eksperterne skulle give en rigtig god lyd til dit videokamera. Der er et lille hul i sokken til kaninen her, skulle jeg til at sige, til mikrofonen, så den kan absorbere de vindstøj, hvis du er ude og optage udenfor. Hernede har vi et lille papir på noget garanti, og det er der, man ikke må spise. Og så er der sådan en her til mikrofonen, og et lydkabel. Og så er der en lille brugsforvirring på kinesisk og spansk og serbokroatisk og jeg ved ikke hvad, som du kan have lyst til at læse. Væk med den. Væk med den. Væk med den. Så har vi det her tilbage. Papir, garanti, lige meget. Ja, der er en lille jackstick til jackstick. Den kan vi sætte ind i bunden af her. Og den anden ende sætter du ind i dit kamera. Hernede har vi så denne her. Ned i bunden af den er der vist nok det, der hedder en 3/8 tomme til et kamerastativ, eller hvad man nu har. Den lille firkant, den passer også ned i spejlreflex, oven på spejlreflex, ligesom en blitz. Og så kan man spænde den hernede under. Grunden til det her design på denne her, er at hvis du er ude og baske rundt med dit kamera, så absorberer den lidt stød i, så lyden ikke kommer over i mikrofonen. Når du skal sætte mikrofonen i, så er der et lille bredt punkt her, hvor der står CE-mærke på den her, og det passer lige ned i den her. Man skal bare presse lidt. Sådan. Så sidder mikrofonen fast, og den kan sidde og absorbere lidt her, nogle stød, uden at man får det med på optagelserne. Så kan man sætte den her, nogen kalder den kaninen, eller et lille tøjdyr udenpå, og sørg for at presse den godt i bund, så den sidder rigtig godt fast. Og så har du din mikrofon til dit nye kamera. Hvis du synes, ledningen bliver for kringlet og lang, når du har fået sat den i dit kamera, så passer ledningens tykkelse lige ned i de huller i den her spændeknap her. Så hvis man den lige passer med, så kan den sidde der, og så flagrer det ikke rundt, mens du er ude at optage. Lidt ekstra features, som kassen også beskriver her på siden, det er, at der er 2 års garanti på det her produkt. Der er ingen batterier inde i mikrofonen. Den kører direkte på, fra jacksticket. Og det har en kompakt størrelse, og der er den her røde stødabsorberende holder til. Det er rigtig fedt at have med. Så skal jeg lige huske at gøre opmærksom på, at hvis du kører den her mikrofon til dit GoPro-kamera, så passer jackstikket ikke lige direkte ind i GoPro-kameraet. Så er du nødt til også at investere i sådan en bandit her. En Pro 3,5 mm mic adapter. Der kan du putte jackstikket ind i den lille runde her,
Og i den anden ende, der kommer USB-C, som passer direkte ind i GoPro-kameraet. Det kan jo være lidt besværligt med en masse ledninger, men det er sådan, det skal være hos GoPro. Jeg har valgt at investere i både adapteren og mikrofonen til mit GoPro-kamera, og næste gang så viser jeg dig en video, hvor forskellen på at have en ekstern mikrofon på og den interne mikrofon i GoPro-kameraet. Det var så unboxing-videoen med den her røde Video Micro. Jeg skal nok være sød og lægge et link til både adapteren og til mikrofonen lige ned under videoen her. Og når du nu er på vej ned, så synes jeg, du skal klikke på den store røde subscribe ned i bunden, så du er sikker på at følge med i alle de fremtidige videoer, der kommer. Vi ses en anden gang. Hej hej!